En tredelt kvælstofstrategi i vinterhvede giver mulighed for at ramme indoptimum i langt højere grad, end vi har været vant til ved en todelt gødningsstrategi. En tredeling af kvælstoffen giver typisk et højere proteinindhold, en bedre kvælstofeffektivitet og en mindre kvælstofudvaskning. Den tredje kvælstoftildeling i vinterhvede udføres optimalt i hvedestadie 37-45 eller cirka medio maj. Spørgsmålet er så, hvor stor den kvælstoftildeling skal være. Beslutningen om, hvor stor den tredje kvælstoftildeling skal være, vil bero på vækstbetingelserne i vækstsæsonen. Har vi meget tørt og er udbyttepotentiale ikke som forventet ved gødningsplanlægningen, jamen så er det måske basis for at skrue ned for kvælstoftildelingen. Omvendt står veden rigtig, rigtig flot og er udbyttepotentiale stort, så er der basis for at give mere i forhold til den planlagte mængde. Som beslutningsstøtte og til at bestemme kvælstofmængden i den tredje tildeling, kan du med fordel anvende en JRN-tester. JRN-tester måler klorofylindholdet. Klorofylindholdet er tæt forbundet med kvælstofindholdet i planten. Ud fra flere års udbytteforsøg med stigende kvælstof til vintervede, har vi fundet sammenhængen mellem N-testermålingen og behovet for ekstra kvælstof ved den tredje kvælstoftildeling. Ved at måle 30 tilfældige planter med JRN-tester, får du et bud på den optimale kvælstofmængde, som veden mangler. Denne vedemark, vi står i, er i stadie 32, så det er endnu for tidligt at foretage måling med JRN-tester. På vores hjemmeside kan du finde mere information. Du kan også se en oversigt over konsulenthuse, der tilbyder at udføre en måling med JRN-tester.